Vi har fanget formanden for Event Østerhurup, Jan Andersen, på en rigtig, rigtig flot solskinsdag i Østerhurup. Jan Andersen, på fredag og de næste mange fredage her igennem sommeren, der har I jo fredagskoncerter herude. Kan du ikke sige lidt om, hvad er det for noget? Jo, fredagskoncerterne, det er, vi startede sidste år, 2017, og i år har vi givet en op, så vi har fredagskoncerter fra på fredag, den 29. og til og med den 3. august. Og det er jo en blanding af lidt lokal musik og musik udefra. Det spænder også meget i genren. Men vi havde egentlig annonceret, at det skulle være på pladsen nede mod havnen, på planen dernede. Men nu har vi fået en aftale med Mariefjord Kommune om, at vi må holde det her i ny bymidt. Og det glæder vi os rigtig meget til. Den skal den ramme om fredagskoncerterne. Og vejret skinner altid i Østerhurup. Og på fredag, når det er jo 25 grader, og vi er klar med kold fadøl og grillpølser og en masse god musik, så vi håber, at vi bliver velbesøgt. Jamen, hvem er det, der kommer, Jan? Er det kun de lokale herude, eller er det også i sommerhus, eller kommer folk kørende hertil? Eller? Altså, vi håber, alle kommer. Vi kalder dem turister, og vi kalder dem lokale turister, det vil sige dem, der er i sommerhus noget, og så er vi også, har vi en rigtig god lokal opbakning, som vi holder noget herude. Det er jo rigtig super. Man kan se det både i den omsendte folder til sommerhusene, og vi har en del plakater også. En del plakater, vi sender rundt. Der kan man prøve at kigge. På fredag der har vi Falsk Rock til at spille herude. Og det man kan sige om Falsk Rock, det er et lokalt band med masser af erfaring og en masse fed musik. Og I kan godt glæde jer. De er rigtig gode. Fredag klokken? 19.30 fredag. I Østerhurup. Der er 25 grader, der er koldfadet og en masse grillpølser.